vil fortælle jer lidt om mine oplevelser med Asea Redox skålcreme. Jeg har haft problemer med min venstre fod i mange år, 3 år i hvert fald, og har konsulteret læger og kiropraktor og fysioterapeuter, og alle har prøvet forskellige ting, men ikke nogen har kunne sige, hvad der er galt med den. Og derfor har jeg så besøgt Josefine, som er forhandler af Asea-creme, og Josefine, hun går efter at finde årsagen til, hvorfor at jeg har det, som jeg har det, og har med det samme lidt fokus på min ankel, som der måske kan være årsagen til det. Og derfor har jeg fået nogle øvelser, som jeg skal gøre med den, ved siden af, at jeg har begyndt at bruge Asea-cremen. Jeg har fået det på i 3 dage, og jeg synes faktisk allerede fra første dag, at jeg på en eller anden måde følte, at der var en fornemmelse for, at det var bedre. Det er noget creme, der skal bruges igennem længere tid, for at man får den fulde effekt, og